Velkommen til den her video. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi smage polsk slik. Polsk slik og et polsk æble. Og så det største. Noget polsk saftevand. Og vi starter med at smage på slikket. Ja. Det er også polsk, ikke? Det er også polsk. Ja. Og vi har Jakob med. Sig hej, Jakob. Hej. Vi er jo lige ved at brække os. Jakob, han skal også smage. Ej, vi skal have den samme farve. Der er orange. Okay. Dem der skal I aldrig købe. De smager ikke ret godt. De smager lort. De smager lort. De smager lort. Ja. De smager ikke ret godt. Fra 1 til 10. Ja. Jeg giver dem en 2. Jeg giver dem en 1'er. Det er det smager. Og så er det dem her fra Polen af. De smager måske lidt bedre. Nå, undskyld. Limmermand. Det var bare lige en, der kommer fra slikket. Så tager vi et nyt stykke. Hernede. Det går lige meget, hvad for en vi tager. Det er den her gule. Jeg kan ikke lide den. Og Japan tager den gule. Jeg kan ikke lide det. Er I klar? Nå. Skål! Skål. De er gode. Dem skal I købe. De er gode. De er lidt bedre. De er lidt bedre. Dem giver vi. Jeg giver dem Jeg en solid 7. Jeg giver dem en solid 9'er. Jakob, jeg giver dem en 1'er. Så er det æbler. Hvad smager det af? Det smager godt. Nu må man sige. Jeg giver den en 5'er. Den er godt. Jeg giver dem en 2'er. Jeg giver den på 6. Så skal vi smage på det polske saftevand. Hælder du op nu? Polsk saftevand. Hælder du op? Polsk saftevand. Ikke meget. Det smager okay. Det smager okay. Den er lidt svær. Vi tager måske en 6'er. 6. Det bliver en 10'er fra mig. Det bliver en 10'er for mig. Nej, 9'er. De her, de laver om til en 10'er. For 0,10. Okay, nu skal vi sige, hvad de giver. Den her, den giver jeg en 10'er. Jeg giver den altså 20. Jeg giver den en 10'er. Den her, den giver jeg en 3'er. Vi giver altså en 3'er. Og så æblet. Det er lidt done. Det giver vi 3 alle sammen. Ja. Og så saftevandet, det giver vi altså 10. Nej, 9. Det giver vi 9. Ja. 9. Hej. Husk at like, Subscribe. subscribe Og kommentere. Og abonnere.